Ja. Okay, det var nede og grine der en dreng. Sidder med husky. Det er helt fnis! Ja, og det er så helt fedt. De er fnisser. De er fnisser. Dum. Yes. Ellie Sofie. Ellie. Ability. Okay. Pip entree, vi har ventet så længe. Alle de der, du ved, vifter med dit tegn. Klister, så det tiltrækker. Det gør det sprogligt. Hun kigger på det frem. Ikke vær genert, skridt ved en gang. Bare ikke fortæl, du ikke har penge. Tag 2 skridt, lad det komme til dig. Kavl, men lad hende bag på dig. Okay, bare lad mig ryste den. Jeg har nogle moves, som du endnu ikke kan se. Okay, virkelig far. Men jeg har endnu ikke set de ting, du har. Okay, bare lad mig ryste den. Jeg har nogle moves, som du endnu ikke kan se. Okay, virkelig far. Men jeg har endnu ikke set de ting, du har. Fyren som I ser, han står lige der, og han beder. Han kan sikkert ikke klare mere, så han spekulerer, kalkulerer, evaluerer. Ting som han ser, hvor han vil have mere. Here boy, du ved, du fly. Med de smil og blær, og dine øjne, der sker. Får mig helt op og køre med de ting, du forfører. Med de ting, som du gør, jo bedre end før. Okay, bare lad mig ryste den. Jeg har nogle moves, som du endnu ikke kan se. Okay, virkelig far. Men jeg har endnu ikke set de ting, du har. Okay, bare lad mig ryste den. Jeg har nogle moves, som du endnu ikke kan se. Okay, virkelig far. Men jeg har endnu ikke set de ting, du har. Kan du føle magien? Kan du føle magien? Kan du føle magien? Kan du føle magien? Jeg må se. Danse gulv og ryster, men det er koldt og cool. Selvom det passer, alle ved, at dreng er cool. Kan du føle magien, når bilen rammer dig? Men at tage og føle mærke, hvor det kommer fra. Føl dig som i start, det koster hvad du har. Hvis du ikke har penge, er det sjælen, vi tager. 1, 2 skridt frem, 3 tilbage. Ja, jeg kan se, at det er mig, du vil have. Læger pakken og pakken til takt og tone. Randen præcis så plat som kron. Ægte rytmer, ikke sæt på telefon. Folken, hold den og tag den med havn. Øjenkontakt kan du kompensere for, når du kompenserer om, hvad du kommet her for. Som en kommandant, jeg er helt præcis kommet for at se det, du kommet for at give. Okay, bare lad mig ryste den. Jeg har nogle moves, som du endnu ikke kan se. Okay, virkelig far. Men jeg har endnu ikke set de ting, du har. Okay, bare lad mig ryste den. Jeg har nogle moves, som du endnu ikke kan se. Okay, virkelig far. Men jeg har endnu ikke set de ting, du har. Okay, bare lad mig ryste den. Jeg har nogle moves, som du endnu ikke kan se. Okay, virkelig far. Men jeg har endnu ikke set de ting, du har. Okay, bare lad mig ryste den. Jeg har nogle moves, som du endnu ikke kan se. Okay, virkelig far. Men jeg har endnu ikke set de ting, du har. Let's go.